Hej og velkommen til den her video. I dag spiller Lav et mærkeligt spil med en giraf med ild, som der hedder Rodeo-stampet. Han døde. Get wrecked. Og nu vinder vi det. Under money. Money! Nu rider vi på en tyr. Og vi skal have den her hop. Prøv at se, der er masser af piller over det hele. Det er de brune pletter. Doink. Altså, kan du ikke smadre... Hvorfor smadrer du ikke et dyr? Smadrer dyret foran. Fuck, den drejede. Og jeg er elefant. Den kan smadre. Smadre alting. Den kan ikke smadre sten. Nå, ja, det kan den. Jeg skal lige fjerne lyset. Min finger holder på det, men det kan man faktisk se. Stadig lys på. Nå. Nu smadrer vi helt klart noget. Dræb den! Yes! Nå. Er du over 1000? Ja. Kan du ikke lige filme, så skal jeg prøve. Du skal bare holde her på. Ja. Eller vi skal lige se. Vi gør det faktisk bedre. Sådan her. Ej. Jeg skal lige sidde herinde. Fordi jeg er nemlig mega syg til det. Ja, det er han. Er det ordentligt syn? Ja, ordentligt. Jeg håber, I kan se ordentligt. Du skal også lige filme, så de kan se meterne. Men så kan de næsten ikke se dig. Nej, det er lige meget, om de kan se mig. Bare tage den lidt længere væk fra iPad'en. Sådan. Han er på 1000 meter om 5, 4, 3, 2, 1. Sådan vi skilles. Smadrer alt. Niels skal skilles. Og det er en skilles med Niels. Nå ja. Lærer det. Det var bare rip. Prøv igen. Og den her video, den er gået 5 minutter, så slutter vi af. Ja. Og I må gerne abonnere. Vil du subscribe? Det vil vi i hvert fald blive rigtig glade for. Ja. Hvis I synes, jeg er god, og han er dårlig, så dislike for ham og like for mig. Vi begge er ret gode. Det er fordi, jeg er nybegynder. Ja, I jeg går. har først lige set det i dag. Sin rekord er 2000 et eller andet. 2500. Det er mig, der har højscoren for 5000. 5800. 800. Ja, nej, 5763. Nå ja. Fuck, jeg er god til. Ej, for helvede. Jeg prøver lige igen. Jeg skal op på 2000. Jeg er oppe på 2000, og så slutter vi videoen. Ja. Og de der kasser der, som der hopper rundt, det er penge. Monies. Det er men Monetos. en film er lige. Jeg kan ikke se. Du også jeg døde, jeg kunne ikke se. Det var ikke min skyld. Du ved godt, vi slutter videoen af lige om lidt. Jamen, jeg skal først op på 2000, og så slutter vi den af. Det er nice musik. Det er rigtig Afrika-musik egentlig. Og der er faktisk også mammutter med i det. Ej, De levede faktisk først i is. De levede faktisk kun i istiden. De lever ikke mere. Hvorfor er I så med i det her? Det er nok fordi det er et old gammelt spil. Hahaha. Nej, for der er nemlig også strusser med i det. Og påfugle. Og bøfler. Ja. Og bison også. Tak fordi I så med på den her Nej, video. jeg skal op på 2000.
Nå shit. Rip dig. Way. Monis. Hvis jeg ikke kommer op på den her, hvis jeg ikke kommer op på 2000 nu, så runder vi den bare af. Jeg håber, den får subscribers alligevel. Eller likes, og I subscriber på os. Selvom vi hedder Kasper Christensen. Og han hedder Laurits. Ham der, og jeg hedder Lau. Se mig.